Her er det Hasse og Morten fra Danmedica, der vil demonstrere LG Evaco Plus evakueringsstol til at komme op og ned ad trapper med. Og det første vi gør, det er at lige sætte os lige så stille i stolen, hvor Morten han holder igen. Og det første vi skal gøre, det er, at vi skal spændes fast med de her sikkerhedsseler. Så skal lige rundt her. Der. Og så bliver jeg lige klippet i. Og så gør vi det også lige med den anden. Så har vi nemlig et perfekt kryds her. Og det første Morten han gør, det er, I kan se, at jeg bliver lige vippet tilbage. Lige så stille. Og her trykker Morten på frem-knappen. Nedad-knappen. Og bagefter trykker han så på opad-knappen, når jeg er blevet justeret til. Det gør vi lige så stille her opad. Og så lige så stille vippet ned. Og så er vi sikkert på trappen. Og selvfølgelig skal vi nedad igen, så det filmer vi også lige her. Og filmer lige op på kontrolpanelet igen, som du kan se. Så trykker Morten her på den første knap her. Og lige så stille bliver kørt fremad hen mod trappen, kommer længere ned. Og Morten holder imod, og så bliver jeg bare lige så stille kørt ned. Lige så stille. Lander i bunden, og her holder Morten igen også. Og så kommer jeg lige så stille ned. Sådan.